så kan vi begynde at finde vores halve ærmebredde her. Og den måde, vi kan gøre det på, det er, at vi skal måle fra AE og op til den her linje, der går ud fra punkt 2 her. Der skal vi have målt en halv ærmegabsomfang minus 0,5 cm. Og i mit tilfælde er det 22,8 cm, så jeg sætter min lineal her ved AE-punktet og lige sætter en finger, så den bliver stående. Og så finder jeg lige ud af, hvor 22,8 er, så drejer jeg min lineal ind, til den rammer den her linje, der går ud fra toeren. Og så kan jeg så sige her, bup, bum, har jeg et punkt. Og så skal vi lige have tjekket, jeg kan lige lave en stiplet linje her. Så skal vi have tjekket, om vi rent faktisk kan have en halv arm herinde. Og den måde, vi gør det på, vi vil gerne have en lille smule tillæg, så at ærmet ikke sidder sådan super, super stramt. Så det, vi skal have gjort, det er, at vi skal have tjekket overarmsvidden, som var 38 plus 4 cm. Det er det tillæg, vi gerne vil have. Og dividerer det med 2. Det giver 21 cm. Så skal vi lige tjekke, om der er fra punkt 2 og herud til, om der er 21 cm. Det er der så ikke. Det kan nemlig godt være, at det er der, og så skal man bare lade det være. Så derfor bliver vi nødt til at tjekke for, at min veninde Janne, hun kan være her i, så bliver jeg nødt til at flytte det her punkt, som jeg ellers fandt ved hjælp af AE-punktet her. Jeg flytter det ud til 21 cm, og så har jeg mit punkt 7 der. Fordi at det her, det kommer til at være den halve overarmsvidde der plus tillæg, og hvis den bliver for smal her, så bliver ærmet simpelthen for stramt, så derfor så er det en kontrol, som man bliver nødt til ligesom at efterleve her. Så hvis det passer med, at det er fint nok til dit ærme, så lader du den bare være. Hvis dit kontrolmål er mindre end, så er det også fint nok, så lader du den bare være med det mål, som du lavede fra AE og op til den her linje. Så ud fra vores punkt 7 her, så kan vi lave en streg, der går vinkelret på den linje fra punkt 2 her. Jeg kunne også være rigtig smart og bare lige måle 21 cm ud her, så er jeg sikker på, at den bliver helt parallel med grundlinjen her. Og ned til den streg, der går ud fra punkt 6. Således, så er vi ved at få bygget vores kasse til ærmet her. Så kan vi begynde at forme vores kuppel stille og roligt ved hjælp af en hulens masse punkter, som vi kan bruge som hjælpepunkter her. Vi starter med at halvere det her mål, der går fra 2 til 7, som var 21, det må jo så give 10,5. Og så plus en enkelt centimeter, så det ikke er helt i midten, det er 11,5. Jeg sætter lige et punkt her, 11,5. Så laver jeg lige halvdelen af 11,5, og det må jo så være 5. 5,75, det er her. Så har jeg et punkt 10 her, det var det første punkt, jeg fandt, som er halvdelen af 2 til 7 plus en centimeter, og du måler fra 2. Og så halvdelen af 2 til 10, der har vi 11. Og hvis vi husker det mål, vi har fra 2 til 10, så afsætter vi det fra punkt 8, som er her. Vi kan også lige sætte 9 på hernede i bunden. Så fra punkt 8, der måler vi også lige 11,5 ud. Det er det samme mål som fra 2 til 10, det vil sige halvdelen plus en centimeter. Så har vi et ekstra mål der, som hedder 12. Og så har vi lige et mål mere, vi skal have fra 7. Og ned efter, så begynder vi at have sådan nogle gode mål, som vi kan gå ud fra, når vi skal tegne vores kuppel. Og i mit tilfælde der er det 4,4, og det er en fjerdedels ærmegabsbredde plus 0,5. Så 4,4 cm for i mit tilfælde. Det er igen forskelligt fra person til person. Og her har vi punkt 13.